this life is the chance to do my thing. All that I want in this life is the chance to do my thing. Yeah. I want the top. All my people right there in the back of the spot. I need the top. Ja, hej. I dag spiller vi CSGO, og ja, jeg har allerede været ude at gå med mine venner, fordi det er jo nytår i aften, eller hvordan man nu lige skal sige det. Og jeg har været ude at gå med mine venner og skyde. Jeg har allerede skudt noget af, og så har vi været ude og få noget slik. Så det er jo bare godt. Så I kan se måske, at jeg har sådan nogle briller på. Men det er fordi, at ja, det var sgu bare lige noget, jeg havde lyst til i dag. Jeg havde det forresten på, da jeg var ude at gå nytår. Skriv i kommentaren, hvis I også har ude at gå nytår. Sådan lidt. Jeg faktisk ret vildt så meget sådan noget gamingudstyr kan koste sammen. Jeg har tjekket sådan, fordi jeg vil gerne gøre videoerne bedre og få bedre mikrofon og sådan noget. Så sammen vil det cirka koste 8 til 10.000, fordi at nu siger jeg bare alle de ting, som jeg gerne vil have, eller gerne vil købe, som jeg bare overhovedet ikke har penge til. Det ene, det er en Blue Yeti mikrofon. Den er rigtig god. I starten kigger jeg på en Blue Snowball, men nej, jeg vil sgu hellere have en Blue Yeti. Jeg ved ikke helt, hvad der gjorde, at jeg hellere ville have sådan en, men ja. Og så, fordi jeg spiller også PlayStation, og så ville jeg også gerne have lidt til at optage det med og lægge det på YouTube, men fra min PlayStation. Det hedder sådan en Elgato Game Capture, koster cirka 1000 kroner. Så det gør den der Blue Yeti, hvis jeg ikke lige havde sagt det. Jeg kunne ikke lige helt huske. Og så har jeg snakket om den der computer. Og det bliver altså den fra Shark Gaming, tror jeg nok. Ja, jeg tror det bliver nok den fra Shark Gaming. Men ellers så koster de sådan cirka det samme. Og så er der jo også lige skærm til og en styresystem, og det bliver Windows 7. Så ja, det kan sagtens rende op i lidt penge, og computeren koster der 4.100, eller så er det 200. Og så har jeg fået det billigste Windows 7 pakke, og den koster cirka 720 eller sådan noget, og så er det også lige en skærm. Det er en Acer, eller så, jo, det er en Acer VH et eller andet dilidun. Det er sådan det, jeg gerne vil have. Det er jo egentlig ikke ret mange ting, men det kommer sgu til at koste meget. Fordi computeren er nok det, der gør det dyrt, så. Men ellers så håber jeg bare, at I nyder det gode vejr lige nu til nytår, og ja, godt vejr, men også bare nyder gameplayet og min nye intro. Eller den vil ikke lige være der hele tiden, men ja, jeg prøvede det bedste. Jeg er jo sådan ny til sådan computeragtig og YouTube, så jeg prøver at lave mit logo, men jeg ved stadigvæk ikke helt, hvordan jeg skal få det til at du så. Men jeg håber da, at jeg får det op at køre og for jeg kan rigtig gerne lave mit eget logo. Hvis der er nogen af jer seere, der ved, hvordan man kan lave sit eget logo, så I vil meget gerne skrive det i kommentarerne. For jeg vil rigtig gerne lave.
og siger det bare det, I skal ikke, altså noget som I ikke skal skrive i kommentaren, hvis det er den hjemmeside I vil have, jeg skal gå ind på. Det hedder Cooltext. Den har jeg nemlig været inde på, og jeg synes altså bare ikke, ja, det bliver sådan et aflangt logo, man ikke rigtig kan bruge til noget. Så ja, det vil jeg ikke så gerne have. Men ellers så må I da gerne, eller meget gerne skrive i kommentaren om hvad I synes. Og som jeg også har sagt før, tror jeg nok, hvad jeg mere kunne lave af. Jeg synes jeg mere skal lave på kanalen, så det blev mere spændende. Hvis hvad var det nu lige jeg ville sige? Ja, det kan jeg ikke huske nu. Det kommer nok. I må også meget gerne skrive, hvad der måske kan gøre mine videoer bedre, så I synes de er mere spændende at se. Ja, og sådan lidt. Og så må I da også meget gerne skrive, hvad I har fået i julegaver. Jeg er nemlig ret spændt på, hvad I har måske fået, nogle gaming ting, som jeg også har fået lidt af. Jeg har fået et headset. Nu ved jeg jo godt, at det ikke lige er det helt store, men ja, det er da fint nok, det er noget man kan bruge. Men det er sgu bare irriterende, når ens mikrofon ikke dur. Fordi det var nemlig det, jeg mest havde håbet på. Fordi at nogle gange, når jeg har siddet med mine venner, så siger de, at min lyd er helt vildt dårlig. Og det har været min mikrofon. Og så lige nu, der dur min mikrofon heller ikke. Og jeg har sgu været inde og prøve at se på YouTube og alt muligt på internettet. Ja, men jeg har stadigvæk ikke fundet ud af det. Så yes. Jeg håber da, jeg finder ud af det. Men ja, ellers så må jeg have et rigtig godt nytår. Og så Nå. 5-7. Jeg kan lige vise jer nogle på der. Det der er den nye. Den har jeg fået en kasseåbning, og det har jeg også. Det er en USB. Jeg tror nok USB S, og det er S, det betyder jo sådan en suppressor eller sådan noget. Og der har jeg fået en eller anden rød sort camouflage. Men den kan jeg ikke gøre sådan, så I lige kan se lidt noget. Fordi at jeg er på terroristholdet, og den kan man kun vælge, når man er på CT, og jeg er på T. Så det kan være, jeg viser jer den i næste afsnit/episode. Og jeg tror også, der vil komme noget Minecraft på kanalen, måske. Det finder vi lige ud af. Fordi at ja, der vil også komme nogle gameplay, hvor vennerne er med. Så ja. Men som man kan se, fik jeg ikke lige den bedste score. 36. Ej, jeg er sgu ikke så god til det her endnu. Men vi må håbe på det bedste. Og ses i næste på min intro.